fordel for Norgæld her. Jakob Carlsen, han var lige ved at fløjte. Øjeblik, eller i hvert fald efter tredje kamp eller sådan noget, formået at omsætte og tillægge, har gjort og taktisk træk. Ja, han sagde i hvert fald, at han havde sørget for den eventuelt vundne duel. Ja, det er godt lavet af Henrik Dalsgaard. Begyndelsen af oktober, hvor han blev skadet. En lille vind i ryggen på FC Midtjylland. Men det, der er vigtigt for FC Midtjylland, det er jo, at han ikke får tid og plads. Rasmus Carstensen eller op imod Tobias Bæk. Jesper Hansen op mod Tobias Bæk. Det er godt løst af Tobias Bæk. Ja, smart træk af Bamo går lige ind og trykker lidt. Det er centimeter fra, at Tobias Bæk bliver hættet fri. Det er Diao, der kommer på den. Ja. Forhindrer det. Dalsgaard forsøger ryg. Så kort frispark. Ja. Jakob Sundberg, som er Nok svært at få ham afløst. Det har ikke kostet GF på nakken. Får frisparket i parken på Østerbro i København. Returkampen i Karl Ternstad. Stadig håndbom lige, der sidder millimeter til Flings, der melder sig der. Ja, hvem er han der hen af ham? Der kommer et frispark mere her. I begge ender. Hvem er så stærkest? Det vil vise sig. Man heller ikke har set, altså man ikke har set meget til. Det er Rasmus. Finder sin marker, Tim siger. Duel med Bravo. Frisparket skal tages. Tackling af Osorio bagfra på Erik Karl, der er medbragt. Sætter får skubbet den til Jakob. Karl bliver får lige en tur derinde i Bravo. Premier League altså også på programmet for os til jer. Hvor er det godt. Stærk. Hvor er han stærk. Herligt laver frispark. Junior Brumado, og denne gang finder han det gule kort frem, Jakob Carlsen.